Yes. Jeg har faktisk fødselsdag. Det er 4. november. Så jeg har været vågen 11:45. Jeg gad ikke at stoppe og lave video. Så jeg ligger der dårligt med puden ryggen. Så man kan lige tage nogle... Jeg skal lige have mine shorts på. Det er min shorts på. Nej, jeg fylder 57 år i dag. 4. november, som jeg har droppet, og har droppet min fødselsdag, fordi jeg skal ikke ind til København. Og drikker sådan noget, jeg ikke drukker noget 7 år snart, så gider jeg ikke begynde at drikke, bare fordi jeg har fødselsdag. Så. Men, om 3 år fylder jeg 50, skal jeg ikke sidde hjemme på. Det er selvfølgelig ikke meningen, at jeg skal sidde hjemme hver weekend. Jeg havde 0 kroner i banken for 10 dage siden. 10 dage siden havde jeg 0 kroner. Så gemte jeg 2.000. 2.000 med YouTube-penge. Så jeg gemte 3.000 med min førtidspension. Så jeg skrabede 5.000 sammen på de der 10 dage der. Men de penge skal jeg også have. Slutningen af måneden skal jeg også have de penge her. Fordi jeg skal flytte og genhuse af, jeg gider ikke hele tiden. Jeg er blevet med at forklare, at jeg skal ud af min lejlighed. Det er jo stressende for mig, fordi jeg skal pakke hele mit hjem ned, jo. Yes, lad os lave natmad. Så vi opgår der altså ikke før i morgen. Så vi må også lave en del 2, fordi det tager 20 minutter. 20 minutter og varme det op her. Jeg har tænkt mig at stå og snakke 20 minutter nu. Det er noget sødt på. Nej, jeg skal ud af det her gæld, så jeg kom i byen og hver weekend, så er det skønt. Så jeg har kun de 5.000 nu. Så er det altså, hvis min førtidspension ikke kommer her i slutningen af november, så kan jeg altså ikke betale. Jeg kan ikke betale min husleje til december. Jo, så kan jeg altså lige betale min husleje, så kan jeg ikke betale noget andet også. Så. Jeg er træt af at rende rundt uden penge, så tænker jeg på, at vi skal bare flytte en etværelses på et tidspunkt. Hvis jeg får tilbudt den nye lejlighed, men det er altså 1.500 kroner dyre med det hele.
Så jeg har ikke lyst til en husleje, der er 1.500 større nu. Så jeg gider ikke svare på det. Jeg drikker ikke nu, og har det helt fint med, jeg vågner aldrig op. Jeg har ikke tømmermænd. Så, altså. Klokken den er 2 om natten, men jeg er sikkert nok også op i morgen inden klokken 9. Det er det, jeg drikker af. Så. Så folk kan gøre, hvad de har lyst til det. Jeg skal jo så, hvad jeg har lyst til nu. Det er, og ikke at drikke, jeg har været fuld 1.000 gange, jeg ved godt, hvordan det har været fuld. Jeg har været fuld 1.000 gange. Jeg har ikke været fuld syg mange 100 dage. Jeg har ligget mange 100 dage i min seng, og jeg har haft det dårligt, fordi jeg bruger det. Hvis man har været rigtig fuld, så man nærmest lægger man i sengen 2 dage eller sådan. Så det gør jeg ikke mere. Hvis man har været fuld, så hvis man kommer hjem kl. 3 om natten og er meget fuld, så er hele den dag ødelagt. Nå, nu er klokken 2 om natten, så nu er kommet fuld, meget, meget fuld hjem nu. Og så hele min lørdag. Hele min lørdag har været ødelagt. Så jeg kommer så lidt til mig selv i morgen søndag. Hvis jeg gider lidt mere, det koster også, jeg er på førtidspension. Så det koster mange 1.000 kroner at drikke hver måned og så. Det er også kedeligt at drikke i Danmark. Der er så ikke Las Vegas eller sådan noget. Sjov at drikke på Ibiza eller i Las Vegas eller et andet sted. Så jeg gider ikke at sidde på et værtshus i Danmark og sidde og bruge flere 1.000 kroner. Så jeg vil lige vente, må lave en del 2, klokken altså 1:30 om natten nu. Så jeg er altså 57 nu.